næste opgave, så skal du så finde vinklen mellem vektor C og vektor D. Og det er altså VCD der. Vinklen til vektor D, den har jo fået den sidste opgave til at være 9 for grad. Så skal vi bare have vinklen til vektor C, og vi kender koordinaterne til C fra en anden opgave. Så vi kan gøre sådan her. På samme måde som vi lavede den anden. Og så er den modstående. Det er jo så Y. Koordinater. Så vi skal vektor C op. Så det her er den modstående, og det her er den hoslæggende. Så det sætter du bare ind. Så vi nå det. Tangent til VC. Så er det ud. Det giver 19,07. Så for at finde vinklen, så gør jeg bare min første til 19,07. Så får vi vinkel, den er lige med 87 grader. Med vinkel C, den er lige med 87 grader. Så for at finde det her, så må vi bare tage vinkel C minus vinkel D, så får vi det stykke. Så skal jeg lige minus 49 grader. Og det giver så 38 grader. Så det er vinkel mellem det. Okay. I næste opgave, der har vi så et skib, som der har en bund. Det ser sådan ud cirka. Hvis man tegner ind på koordinatsystemet, så ligger den sådan her. Hvor altså, overfladen på skibet, ligesom det ligger på x-aksen. Og så, den formel der, der er en funktion for selve bunden, og den hedder f x lige med 0,0015 x i fjerde plus 0,00019 x i anden minus 10. Så vores første opgave er at finde bredden af dækket der. Og den måde vi gør det på, det er, at vi finder det her punkt, så det her punkt. Og det er jo bare på rødderne for funktionen. Og ved hvordan man finder rødderne på en anden grads funktion. Så jeg skal lige have skrevet den der om. Det kan vi gøre, hvis vi kalder x i anden, hvis vi bare siger, det hedder z. Så x i anden lige med z. Så kan vi skrive den der om til at være f x er lige med z i anden plus 0 z minus 10. Sådan var det. Så kan vi bare løse den ligesom en almindelig angrebsfunktion. Og så det første vi gør, det er, at vi finder determinant d er lige med minus 4 her i c. Og b det er jo langt her. 19 minus 4 gange 0,15 gange minus 10. Og så
vi så lige regner det ud, så giver det 0,06. Så der hvis det er sådan en, så skal vi finde det første punkt derovre, og det gør vi ved, hvis vi bare kalder den for Z1, fordi det er jo ikke det rigtige punkt endnu, fordi vi finder den i Z af IX. Z1, det er lige med 0,0000019 minus kvadratroden af d, som er 0,006 divideret med 2 gange a, som er 0,005. Og så regner det ud, så får vi, at det giver 81,66. Det var Z1. Den anden, det er bare spejlvendt, fordi den går, y-aksen går midt ned i båden. Så det der punkt her, minus, den, det er jo bare positivt. Ja. Yes. Så skal vi finde x-værdien, stedet for z-værdien. Så tager vi bare kvadratrunde der. X i anden lige med z. Så for at finde x, så må du tage kvadratrunde z. Så hvis vi lige bruger den positiv her, lidt noget mes, så tager kvadratrunde af den negative tal. Brug den positiv. Det har vi fået, hvis vi gør sådan der. Så får vi, at x er lige med kvadratrunde af 81,66. Waste of. I 2 sekunder. Og det giver så 9,04. Det var også ene x, den her ud. Og den anden, det er bare så spejlvendt over, så det er minus 9,04. Så til dem, skal vi bare finde afstanden mellem dem. Det gør vi bare ved at tage x2 minus x1, og så nu må jeg tage en rundt om, så det bliver positivt. Så det bare kalder bredden og b x2 minus x1 minus 9,04 minus 9,04 minus 18,08. Så det vil sige, at vores bredde, den bliver bare 18,08. Ja. Så den sidste opgave, der skal vi finde volumen af bådens lastrum der. Og at, det der, det er jo tværsnit af den. Og selve lastrummet, det er 24 meter lang. Så ved længden er lige med 24 meter. Vi skal bare finde arealet af det der område der. Tværsnittet, det kan vi gøre ved hjælp af integralregning. Så hvis lige skal meget der, så er det 9,04, det er der den går fra. Så minus 9,04. Ja. Og vores funktion, som er 0,0015. Og der skal jo bare en rigtig funktion, den er i færre, ikke den med sættet. Så skal vi lige finde stamfunktionen til den der. Ja, det bliver så 0,0015 x. Så i stedet for 4, så er det 5. Divideret med 5 plus 0,0019 x, og så i tredje i stedet for, fordi den er divideret med 3. Og så minus 10x. Ja, så det vi gør her, det er det her stykke.
Altså først så tager vi stamfunktionen til b, det her på det b. Minus stamfunktionen til a, det er sådan noget. Så finder vi så areal. Så vi tager bare den funktion der, sætter 9,04 ind. Det er ikke om på at skrive op, gør det bare den første. 9,04 plus 0,9,04 3 minus 10 gange minus 0,4. Ja. Og så regner det ud. Så får vi, at det giver minus 71,9. Så det er sådan den første. Så regner den anden ud, og så stamfunktion dag. Så får vi, at det giver ikke lige det skrevet op, men når vi regner det ud, så giver det 71,9. Ja. Så skal vi finde arealet. Så er det bare FB minus FA. Så det bliver minus 71,9 minus 71,9. Det giver så minus 143,8. Det er så et negativt areal, men det er fordi den hænger ned og gået fra. Så det vil sige, at arealet, tværsen af arealet, det bliver 134,8. Så skal vi bare gange det med længden, så får vi volumen. Det vil sige, at volumen er lige med 134,8. Det her det er kvadratmeter. Gange 24, som er vores længde. Og så får vi så 3.451,2 kubikmeter. Det er så volumen. Jeg giver på